da du så får den vest, ja. Hvordan føles det? Det var jo fedt. Det var også en blandet følelse, fordi da jeg skulle have den her vest, blev jeg først trukket ind til et møde, for at vide, at de skal snakke alvorsord med mig. Der får jeg en kæmpe skideball. Ben om, og nu skal jeg bare fisse ud over den der. Løber nærmest ud i bilen, og jeg er rasen. Og lige der på vej til at hoppe ind i den her bil og bare køre derudad, så river de døren op, og så får jeg bare smidt den der vest i hovedet.